Jeg hedder Kjeld Skovsgaard Jacobsen, og jeg har aftalt min værnepligt i Bamstrand Byorkester, og nu sidder jeg oppe og griner. Og jeg bor her i Svendborg, og der underviser jeg, jeg lærer. Ja, jeg er Kjelds bror, vi har ikke samme mor, men forskellige far. Jeg hedder Magnus, jeg er fra Hulsi, og jeg er 18 år, og jeg er hestehandler. Ja, jeg hedder Per Ejner, det er nok den i orkestret, der har den største hjerneskade. Men det er ikke noget, jeg har fået her i orkestret. Det er jo simpelthen fordi, jeg blev kørt over som 4-årig af en traktor. Og det er noget, men nu er jeg med i det her orkester. Jeg ved ikke, om I optager i farve, fordi normalvis så det er mere, jeg gør mig mere i sort og hvid. Men hvad er der mere at sige i mit daglige liv? Der har jeg en cykelhandlerforretning. Og ja, så er vel ikke mere at sige om det. Så spiller jeg i BB. Det er jeg egentlig lidt træt af. Ja, jeg hedder Niels Olsen, og jeg kommer fra Fredericia. Jeg er kiropraktor i min fritid. Ellers har jeg et lille landsted sådan til at få afdragene sådan skubbet til side. Der er ingen af os, der har det grønne kort i øvrigt. Nu sker der noget, ja. Og det er ikke økologisk. Det er ikke økologisk. Nej, tværtimod. Der er alt den gift, der kan være. Jeg hedder Mona Larsen, ja. Mona Larsen. Jeg er nykonfirmeret. Ja, det er Kenneth Christensen fra Frederikshavn, og vi hader hver år, vi skal over til Svendborg Torv. Det er også simpelthen så træls. Jeg hedder Bent Malund. Jeg bor i Tarm, pølsemager, og så i min fritid så interesserer jeg mig for import af damelingeri. Jeg tror, at det her det passer dig. Jeg hedder Claus, og jeg er nok en af de mest seriøse og dyrest betalte musikere i orkestret. Jeg er udlånt fra New York Philharmonic Orkester, hvor jeg lige har været til koncert her i går aftes. Jeg har faktisk kun 2 timer til at være med i Svendborg Torvedage. Så skal jeg igen tilbage til New York. Men ellers så har jeg også haft et job i Frederikshavn nede på Spækbrættet. Og så vil jeg gerne hilse Ole og mor. Jeg hedder Jet Jørsa. Det er en af drengene. Jeg kom med i orkester på grund af min store fordel. Jeg har en massageklinik i min fritid. Jeg er med i orkester, fordi hun har en stor fordel. Og ellers så nægter vi normalt at udtale os om den slags. Ja, jeg hedder Claus Gregersen, og jeg er skolelærer. Jeg har 24 uger i skematimer, og så bruger jeg omkring 3-4 timer hver dag til forberedelse. Det er derfor, jeg ser så træt ud. Ja, det er Jørgen Sjøen, jeg kommer fra Aalborg, ja. Og i daglige, der bedriver jeg utugtig livsførelse. Jeg hedder Glasfiber Mogens, og jeg har en del med glasfiber at gøre i min fritid. Når jeg arbejder, så er det noget med børn. Jeg forsøger at lære dem noget. Jeg lærer, og det har jeg valgt, fordi af 3 grunde. Juni, juli og august. Jeg hedder Frank, og jeg spiller trompet og kommer fra Aalborg. Det er det eneste, jeg laver i min fritid. Når jeg er på arbejde, så sover jeg. Ja, jeg hedder Gobbe, og jeg har en dyrhandel i Vojens, hvor jeg blandt andet sælger de egern, som Per han bruger i sin cykelforretning. Og så opdrætter jeg også 1000-ben. Så har jeg en eger ansat til at pille benene af 1000-ben, så har jeg kun tusser tilbage. Det er jo sådan en slags frøer. Og hvis man kysser frøer, så bliver de forvandlet til prinser. Og prinser kan man sælge for 26 kroner pakken. Og det er en skidegod forretning, og det er Bamse Strand Byorkester også, som har været i gang siden 1969, og som derfor har 20 års jubilæum næste år. Og Bamse Strand Byorkester er sådan en, skal vi sige, et relativt lukket orkester. Det er ikke så nemt at komme med. Det er ikke så nemt at komme ud af det igen. Og vi spiller en del på vores horn, og det gør vi en gang imellem rundt sådan til byfester og til optog og sådan noget der. Men vi har spillet i cirkus, og så har vi vist ikke spillet flere steder. Men det har vi så gjort i snart 20 år nu. Vi er i dag, hvor jeg sidder her i Svendborg, fuld besætning, det vil sige 15 mand, som vi som regel ikke kan stille, fordi folk har deres borgerlige erhverv at passe ved siden af. Så vi plejer vel at være 10, 11, 12 stykker ude at spille, når vi er afsted. Det er sådan at sige, at det er nogle lukrative forretninger at drive Bamse Strand Byorkester. Jeg vil ikke påstå, at vi lider nød, men man skal da komme, man har da penge med, når man er ude at spille. Til gengæld har vi det som regel sjovt, og nogle gange så kommer man en dag i fjernsynet.
så det er her, tusind kasser. Nu er det syg. Alle andre skal drømme i den låt. Til mit handklaver, som betonen ger. Då ska vi gå vissa upp och ner varje dag. För när vi har lampan allihop. Ja, kom Johanna har trummen klar. Och då ska vi gå vissna hela dagen. Ja, visst kan jag det. Ja. Ja, visst kan du det. Ja.